Hej igen, første C. Jeg vil nu lave en eksemplarisk gennemgang af, hvordan man laver regression i et Excel-program. Ligesom gruppen har jeg indtastet informationerne fra tabellen i et regneark. Det er vigtigt her at understrege, at når man laver det her, er det en god idé lige at læse opgaven igennem, så vi får det information, som vi har brug for at få. Vi får at vide, at det her er en udvikling, der beskrives ved en model, der hedder y er lig med ax plus b. Så bør vi erkende, at det er en lineær funktion, fordi den har et a og b, som vi lægger sammen. Og vi får også at vide, at y er den gennemsnitlige tilbagetrækningsalder, det er det, jeg kalder for pensionsalderen hernede, for danske lønmodtagere på tidspunktet x målt efter år 2006. Det er typisk det her, vi bliver nødt til at være opmærksom på, hvis vi ikke vil falde i det, som jeg kalder for Jesusfælden, altså fundet ud af, hvad alderen var på Jesu tid for tilbagetrækningen. Så det jeg gør, det er, at jeg nu har lavet en ny linje nede i mit Excel-dokument. Jeg kan lige markere det her. Lave det til, at vi kan se alle felterne. Og sige, at det jeg egentlig gerne vil have fundet ud af, det er, hvor mange år efter 2006 de forskellige ting gør. Jeg trykker lighedstegn for at få det til at regne for mig. Og så siger jeg det tal der minus med 2006. Og så finder jeg ud af, at det der er 0, altså 0 år efter år 2006. Og hvis jeg trækker, grundlæggende stiller mig, læg mærke til cursoren, der bliver helt stort, trækker, så har jeg så fået de ønskede tal. Så langt, så godt. Nu skal jeg så lave selve regressionen. Og der skal vi så huske, når vi er i Excel, at der er lidt forskellige step, vi skal igennem. Første step er, at jeg skal sværte mine tal til. Så går jeg op i indsats. Jeg vælger punktdiagram. Jeg vælger så et punktdiagram, hvor der ikke er nogen forbindelser. Her skal jeg så helt formelt kigge på, om jeg synes, det ser lineært ud. Og vi har snakket om, hvad vil det egentlig sige, at noget er lineært. Jeg synes, vi har et problem her imellem 3 og 4, altså år 9 og 10. Der ser det altså ud som om, at vores pensionsalder ikke er vokset lineært. Men det kan der være andre forklaringer til. Men vi antager den lineære, og det vil også typisk være i matematik. Næste step er så, at jeg højre klikker på et af punkterne, og så tilføjer jeg en tendenslinje. Og så får man forskellige muligheder. Fordi jeg erkendte, at det var en lineær funktion, skal jeg selvfølgelig vælge lineær alternativt, for nu kunne jeg have valgt eksponentiel, men det er den jo ikke. Og så skal jeg ned i bunden. I kan ikke lige se det, men jeg kan lige trække den der lidt, så I kan se, at hernede har jeg noget, der hedder vis ligning i diagram. Og den vælger jeg så også, og så lukker jeg også uden for jeres billede på knappen. Så her har jeg så fået lavet lineær regression, og vi kan se, at modellen hedder y er lig med 0,18 x plus 62,082. Så a bliver nu 0,1789, og b bliver 62,08. Det betyder altså, at tilbagetrækningsalderen i år 0, altså i år 2006, var 62,082, og at hvert år der går, stiger den gennemsnitlige tilbagetrækningsalder med 0,18.